Og så læser vi videre om de 5 af kongerne, som allerede er faldet. Den ene er der nu, og det er så den 6. Og den anden er endnu ikke kommet. Og når han kommer, skal han kun regere en kort tid. År 69 og 70 efter Kristus blev det, som man kalder for det 4 kejserlige år, hvor der i løbet af 1 år kom 4 kejser, som alle kunne regere i nogle få måneder. Læg mærke til, at det her bliver beskrevet i Daniels bog, der bliver beskrevet med disse 7 konger. Og disse er som sagt ikke identiske med de 10 konger, som vi læste om tidligere. For det er alle konger, som har været, men en af disse skal genopstå og regere en kort tid sammen med 10 konger, som vil være antikrist. Men lad os et øjeblik prøve at se på, hvem disse 7 konger kan være. Der er mange historier, der peger på følgende 7 kejser, som regerede i Rom. Disse var i følgende rækkefølge: Augustus, Tiberius, Caligula, Claudius, Nero, Galba og Otto. Johannes siger jo, at Antikrist selv var den 8., men dog en af de 7. For denne konge, som bliver beskrevet som et dyr, er selv den 8. står der i Daniels bog, og er dog en af de 7. Dette fortæller os, at en af disse tidligere konger, som har været, skal i endetiden genopstå og indtræde på verdens arena. Lad os se lidt på beskrivelsen af denne person, og vi skal sammen læse fra det 13. kapitel i Daniels bog. Nej, det kan det ikke. Det er Johannes åbenbaring, kapitel 13, og vers 1-3. Johannes åbenbaring, kapitel 13, og vers 1-3. Og jeg så et dyr stige op af havet. Det havde 10 horn og 7 hoveder, og på hornene 10 kroner, og på hovederne Guds bespottelige navne. Og dyret, som jeg så, lignede en panter, og det havde fødder som en bjørn, og gab som en løve, og dragen gav det sin kraft og sin trone og stor magt. Og jeg så, at et af dets hoveder var som sår til døden, men dets dødshug blev lægt, og hele jorderiget fulgte undrende efter dyret. Historien viser en meget interessant detalje, som kunne være med til at hjælpe os til at forstå, hvem denne person kunne være, nemlig dette med Guds bespottelige navne. For historien viser os, at en række kejser under Romerriget brugte sådanne Guds bespottelige navne. En af dem kaldte sig selv for verdens frelser, og forlangte, at han skulle tilbedes som en gudelig kejser. Hans ondskab var enorm. Han forfulgte de kristne med en grusomhed, som aldrig før var set, og selvom der senere opstod andre kejser, som overgik ham i ondskab. Men læg mærke til, at al denne ondskab udgik fra Romerriget. Vi ser også, at når han dyr træder frem fra verdensarenaen, så er der tale om et menneske, som er så fuldt af ondskab, netop fordi, at han er blevet besat af Satan. På samme måde som Helligånden har taget bolig i vores hjerter, så har Satan taget bolig i dette menneskes hjerte. Et menneske, som har været, men som skal genopstå i endetiden. Når vi har Johannes åbenbaring, som vi netop læser om et af dets hoveder, der blev såret til døden, så er der for mig at se tale om et menneske, som er i stand til at skifte karakter på et øjeblik, og han vil være netop som en kameleon, der jo er i stand til at skifte udseende, så den passer ind i naturen. Lad os en gang prøve at læse vers 18 i det 13. kapitel i Johannes åbenbaring.
Og lad os for sammenhængens skyld læse fra vers 16. Og det får alle, både små og store, rige og fattige, frie og trætte, til at give sig selv et mærke på deres højre hånd eller på deres pande, for at ingen skal kunne købe og sælge uden den, der har mærket, dyrets navn eller dets navns tal. Her gælder det at have visdom. Lad den, der har forstand, udregne dyrets tal, til det er et menneskes tal, og dets tal er 666. Vi ved, at der vil komme sådan et system, og faktisk så findes det allerede. Der er nogle lande, hvor man allerede i dag indskyder disse små mikrochips i babyer, så de allerede gjort klar til et system, som Antikrist skal overtage, når han træder frem på verdensarenaen. Men når der står en beskrivelse her om, at dyrets navn eller dets navns tal, det fortæller altså os, at dyrets navn kan omregnes til talkode, og det system, det kender man jo allerede i dag. Når vi ser på, hvem kunne det være Antikrist, og jeg vil meget gerne slå en meget tyk streg under, jeg siger ikke, at det er den person, men det kunne være med til at hjælpe os til at pege på, hvem det måske kunne være. Og derfor er det også meget interessant at se på et navn blandt disse 7 konger, som har et navn, der rent faktisk passer ind i denne talkombination. Hans navn er Nero, kejser Nero. Han besteg den kejserlige trone i Rom i år 54 og regerede frem til år 69. Han var blot 17 år, da han besteg tronen og var under formynderskab, fordi han ikke var gammel nok til at selv at tage lederskabet. Da Rom i år 64 oplever, at der udbryder en stor brand, så beskyldte kejser Nero de kristne og jøderne for at stå bag brand, som udryddede en tredjedel af byen. Og det resulterede i, at der udbrød en kæmpe forfølgelse, ikke bare alene i Rom, men ud over hele jorden. Og Nero gik så vidt, og det virker meget barbarisk, men jeg nævner det bare som en parentes, at mange kristne blev hængt op på pæle på byens indfaldsveje og blev brugt som fakler til at lyse vejene op. Det beskriver blot den ondskab, som rådede i byen denne gang, og som vil komme igen bare i en forstærket form. Når vi nu ser på, at Johannes beskriver det som dyrets tal, og som også er et menneskes tal, og som er tallet 666, så er det også vigtigt, at vi forstår, at menneskets tal er 6, og tallet for Jesus er 8, mens tal 7 er fuldkommenhedens tal. Hvis man ser nærmere på betydningen af kejser Neros navn på hebraisk og det hebraiske alfabet omregnes, for det kan omregnes i tal, startende med det første bogstav A, som på hebraisk her er alif, og betyder begyndelsen, så er tal 1 og B er lig med 2 osv. Hvis man omskriver Neros navn til hebraisk, ud fra det hebraiske navn, så vil man bruge en regnemetode, som er meget kendt og som har været kendt helt fra begyndelsen af, både af jøder og af kristne. Og det er en regnemetode, som man kalder for gematri, ikke geometri, men gematri. Og denne regnemetode kan udregne tal ud fra et navn. Og når vi ved, at tallet er 666 for Antikrist, og i gematri der bruges der en regneform, som kaldes for trekanttal. Og trekanttallet for 666 er 36, og trekanttallet for 36 er 8, og det leder tanken hen på den 8. konge, som er beskrevet i Johannes åbenbaring. Da vi nu ved, at tallet 6 er menneskets tal, og at tallet for Jesus er 8, så har man altså siden det andet århundrede kunne regne
så frem til tal 666, og på samme måde udregne kristetal som værende 888. Jeg vil gerne lige understrege, at der er mange mennesker, der gennem tidens løb har opfattet de 3 gange W i internettet som dyrets tal, men det er ikke rigtigt. For W det omregnes til tal, og de 3 gange W omregnet til tal bliver 6.6.6 og ikke tallet 666. Lad mig lige nævne, hvad navnet for antikrist er på hebraisk. Og jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men jeg prøver på det. Det hedder hexakonto, hex. Omregnet til tal bliver det altså 660, 6 lige med 666. Det er ret interessant. Hvis man bruger romertal på det samme navn, så bliver det 50 plus 200 plus 6 plus 50 plus 100 plus 100, plus 60 plus 200. Det giver også 666. Hvem er så de 10 konger, som er beskrevet, og som vi også kan se med historiske briller? Fordi da Romerriget gik sin opløsning i møde, så blev riget opdelt i 10 mindre rige, hvoraf vi kender navnene på disse 10 riger. Og jeg nævner dem bare hurtigt i rækkefølge. Det er hunnerne, der forbindes med Ungarn, østgoterne kan forbindes med Italien, vestgoterne kan henledes til Spanien, frankerne, dels Frankrig, dels Tyskland, vandalerne, suberne, burgunderne, herulerne, det er en del af det tidligere Jugoslavien, angelsakserne, Tyskland og lombarderne, Italien. Men vi så jo, at der var en beskrivelse af, at der var et lille horn, der voksede op imellem de 10 horn og fældede 3 horn. Og historisk set er dette billede faktisk gået forud for det, som skulle ske i endetiden. For der var 3 af disse konger blandt de 10, som gjorde oprør mod paven og mod det pavelige styrke og blev fjernet, og det var herulerne, østgoterne og vandalerne. Og på samme måde vil vi se det i endetiden, at når antikrist træder ind på verdensarenaen efter de 3,5 år, så vil han åbenbare, hvem han i virkeligheden er, og så vil han fælde 3 af disse konger, for at han selv kan komme til, for at han kan få lov at regere på jorden, og for at han kan fremstille sig med al den ondskab, som følger med. Fordi der vil der udbryde den største trængsel på jorden, som nogensinde har fundet sted. Og så er det, at der står i Johannes i Matthæus evangeliet, hvis ikke disse dage blev afkortet, der blev intet menneske frelst. Når I ser disse ting ske, der løft jeres øjne for jeres forløsning stunder til, siger Jesus. Og vi ser på tidens tegn. Vi ser, hvad der sker rundt omkring os. Vi ser, hvad der sker ud over jorden. Vi ser, hvordan kærligheden bliver kold hos de fleste. Vi ser, hvordan ondskaben tager til. Vi ser, hvordan at det hele nærmer sig enden. Der må det alle sammen være med til at hjælpe os til at forstå, at vi er tæt, hvor tæt vi er på Jesu genkomst. Og der har vi ret til at løfte vores øjne mod himlen. Fordi der må være en forventning om, at der lyder det snart et råb. Bruden kommer. Og der må vi være klar til at drage hjem til ham. Og der skal vi se ham ansigt til ansigt. Og der skal vi altid være sammen med ham. For Paulus siger, at de, som er døde i Kristus, skal først opstå. Og vi, som lever, skal bortrykkes sammen med dem i skyerne. Og der skal vi møde Herren i luften. Det bliver en fantastisk dag. Så lad os trøste os med disse ord. Amen. Far i himlen, tak fordi at